En lille dreng bliver født ind i en familie, hvor mor og far har svært ved at skabe et trygt og stabilt hjem. Drengen ender med at blive fjernet, og han kommer til at leve et liv ind og ud af institutioner. Nu, næsten 90 år senere, er den lille dreng død uden familie omkring sig. Men der må findes arvinger til ham derude et sted. Hvem drømmer ikke om en ukendt rig onkel fra Amerika, som de en dag skal arve? For nogen bliver det virkelighed. I den her serie går jeg på jagt efter mennesker, der ikke aner, at de er arvinger. Og det handler ikke kun om penge. Store hemmeligheder kommer for en dag, og ukendte familiemedlemmer dukker op. Sag, ja, det som I godt kunne tænke jer noget hjælp til. Lige præcis. Det er et dødsbo, hvor en Ejner Henry Christian Johansen døde her den 27. april ja. 2020. Og der har vi haft lidt svært ved at finde arvingerne. Og hvad er der at gå efter? Altså, har vi nogen formodning om, at der er familie derude? Vi har formodning om, at der er familie, men han var ugift og havde ikke nogen børn. Okay. I CPR kan jeg se, at Ejner blev født i Tveje Merløse Sogn på Holbæk Egnen. Så jeg vil starte med at tjekke kirkebogen for at se, hvem Ejners forældre var. I Rigsarkivet ligger 460.000 hyldemeter med dokumenter, og de gemmer på spor efter os alle sammen. Fødsler, vielser, retssager, hospitaljournaler, udvandringsprotokoller og meget andet havner på hylderne og bliver en del af vores fælles historie. Og her Ejner Henry Christian Johansen, født 5. april 1932. Far, han hedder også Ejner Henry Johansen, og han er født 31. august 1900. Og mor, Ingeborg Charlotte Caroline Frederikke, født Hansen, den 10. maj 1903. Nu ved jeg, hvem Ejners forældre var, og næste skridt vil være at undersøge deres folkeregisterkort for at se, om de skulle have fået flere børn, det vil sige søskende til Ejner. Ejner har altså ikke selv fået børn. Hans far hedder også Ejner Henry Johansen, og hans mor er Ingeborg Charlotte Caroline Frederikke. Men de er begge afgået ved døden. Derfor leder vi nu efter søskende til Ejner. Advokaten fortalte, at Ejner havde en besøgsven, Elsa. Hende møder jeg der, hvor hun mødte Ejner for 9 år siden. Hvordan lærte du om egentlig at kende, hvordan kom du ind i hans liv? Det er fordi, jeg har været dagplejer her i byen. Og så gik vi jo ture herop på gangstien. Og så satte Ejner og vinkede til os ind i hans stue der. Så var der en dag, hvor jeg var ude og gå tur alene. Og så satte han jo derinde, vinket kom ind. Og jeg tænkte, skal jeg nu ind til ham, eller skal jeg ikke? For jeg vidste godt, at hvis jeg gik ind og besøgte ham, så var det nok min eller hans tid. Så du havde en fornemmelse af, at hvis du besøgte ham nu, så vil du skulle besøge ham igen. Du kunne så, ikke tillade dig nej, bare at gøre det. Nej. Og det sagde han også. Du kommer igen, ikke også? Jo, det gjorde jeg da. Ja, for jeg kunne godt se, når han vinkede til os, at han var udviklingshemmet. Nå, okay. Men jeg vidste jo ikke, hvor meget familie han havde, eller om han havde børn. Altså. Jeg kendte overhovedet intet til ham. Ejners familie boede i Holbæk
Men kommunen har ikke afleveret deres gamle folkeregisterkort til Rigsarkivet. Så jeg besøger arkivet her, hvor stadsarkivaren har lovet at hjælpe mig. Det vi har her, det er fra... Det er fra Søstrup og Sønder Jernløs Kommune. Okay. Og der kan vi se, at der tilflytter de 51. Ja. Og de fraflytter ganske kort tid efter. Også i 51. Også i 51. Og hvor flytter de hen? Når Vester Fællevej. Ja, okay. Det siger jo noget om familien. For Vester Fællevej 9, det er en husvildbarak. Altså for fattige familier? Fattige familier, som ikke havde, ikke havde noget sted at bo. Og det fortæller os selvfølgelig noget om familien. Men der er ingen børn på det her folkeregisterkort. Nej. Så vi får ikke nogen oplysninger om søskende til Ejner. Nej. Men har du nogle billeder af Ejner? Ja, jeg har hans album. Det er ham, der sidder her? Det er ham her, ja. Til en fødselsdag og på hjemmet. Hvordan var han, Ejner? Hvis Ejner ikke fik kontakt, så skulle han nok selv sørge for at få det. Og så råber man bare efter dem. Ved du godt, jeg er kronprins af Ebo, jo. Hvordan har han fået det tilnavn? Det er ikke rigtigt, men det fortalte jeg alle, der kom hen og snakkede med mig. Og Ebo, det er plejehjemmet? Ja, det er plejehjem, ja. Ja. Så det der, det er... Det var fra, da Thyre Frank, hun var oppe og besøge plejehjemmene. Hun kørte jo rundt og besøgte de forskellige plejehjem. Og der kom hun op på Ebo. Så det er hende, der sidder der, og så er det borgmesteren fra Milfart, vores borgmester her. Ja. Og så er det Ejner. Han har da været dygtig til lige at komme med i festens centrum. Ja, han er med i festen. Og der står det jo sort på hvidt, prins Nabo. Ja. Ja. Han var bare en glad mand. Med fest og sjov. Han skulle med til det hele. Og han kunne godt lide damerne. Og jeg havde hørt altid CU413. Jamen så til hans fødselsdag, der ønskede vi jo så en Kim Larsens sang. Kim, jeg elsker dig, og jeg ved, men når de så skulle hente ham over fra huset, så kørte de ham ud, så sagde de til ham, nu skal du ud og se på damer. Ejners forældres folkeregisterkort fra før 1951 ligger på mikrofilm, og Peter har derfor lavet en udskrift, så vi kan se, om der skulle være oplysninger om søskende. Og der har du set, der har vi familien her med Ejner Henrik Johansen, og der dukker altså så også lige nogle børn op, skulle jeg hilse at sige. Hold da op. Okay. Ja, jeg siger 12. Det er en flot børneflok. Ja, det vil jeg sige. Altså 11 søskende? 11 søskende. Der er noget at gå i gang med. Det er en super vigtig brik i forhold til arvingsundersøgelsen. Mm-hmm. Men ellers så står der her. Flyttet til optagelseshjemmet i Tølløse. Men det står der jo faktisk. Med dem alle sammen. Ja, det gør det. Fra forældrenes folkeregisterkort kan vi altså se, at Ejner har intet mindre end 11 søskende, og de var alle anbragt uden for hjemmet. Hvis nogen af dem er i live, er de arvinger, og ellers er deres efterkommere. De skal bare lige findes. Men altså, jeg har jo lyst til at høre, hvem alle de her mennesker er. Ja, men jeg kender altså ikke så mange af dem. Eller jeg kender faktisk ikke nogen af dem. Så hvem stod for hans bisættelse? Altså, hvordan løb det? Det gjorde jeg. Hvis det var kommunen, så blev hun sat i det ukendte, og så var der ingenting. Det var dem, der bestemte, hvordan det skulle være. Og så snakkede min mand og mig om, at nu havde han jo sådan set været glemt i så mange år. Så nu skulle han ikke glemme, så han fik sin bisættelse, og han blev bisat.
Så der var ikke nogen fra hans egen slægt? Der var ikke nogen, nej. Det var der ikke. Ja, men der, de er jo derude et sted, og det ser ud som om, at der er mange. Der var nogen, der sendte julegaver og fødselsdagsgaver hvert år til ham. Er det nogen, du har stødt på så? Overhovedet ikke. Man har snakket meget om dem. Det er min familie. Det er jo min familie. Nå. Jeg har fået fortalt, at han havde kontakt til sin far og mor, indtil de døde. Men hvor meget kontakt han har haft, det ved jeg ikke. Der står navn. Hardy. Der står jo også Johansen, ja. Så det må være en bror. Det er også Hardy, det her. Ja. Og det er Ejner. Det er Ejner. Jeg har brugt på institution altid. Okay. Han har fortalt mig om en institution nede ved Ringe. Nå. Og han har været på Ebberødgård. Der har været en udsendelse med en uge fra Melfart, en Ole. Han har været på Ebberødgård. Jamen, det tror jeg, han kender den udsendelse. Ja, ja, selvfølgelig var det dig, der har lavet det. Men så Ole der, han har været på Ebberødgård sammen med Ejner. Har han det? Ja. For Ole der, han kom op på plejehjem bagefter og besøgte Ejner. Er det rigtigt? Ja. Ej, hvor er det sjovt. Ja. I Ejners barndom var Ebberødgård et arbejds- og plejehjem for børn og voksne med udviklingshandicap. Det var berygtet for de barske vilkår, man bød beboerne, med store sovesale, tvangsmedicinering og langvarige fixeringer. Den Ole, Elsa nævnte, har i et tidligere program fortalt om, hvordan det var tilbage i 1940'erne. Der har vi ham jo. Kan du huske noget om, hvordan det var at bo på Ebberødgård? Hvad fik I tiden til at gå med? Ingenting. Når der ikke fjernsyn, så kan man bare se stoler og kigge ud i luften. Så... Jeg har jo hørt en del historier fra Ebberødgård. Ja. Også om folk, der ikke blev behandlet så pænt. Ja, dengang. Ja, ja så det der spændtrøje. Spændetrøje? De er lange ærmer. Ja. Altså, der er lange spændetrøjer. Mm. Ja, ikke? Det bliver bundet her. Det bliver bundet. Hvordan var det? Det er fordi, jeg kunne ikke komme på toilettet. Så må jeg gøre ude i sengen. Før jeg går videre med arvingsundersøgelsen, har Mette bedt mig undersøge, om jeg kan finde noget på Ejner. For Ebberødgård har afleveret til Rigsarkivet, så det kan være, at der er en klientsag på ham. Her har Johansen født klientsager mellem 31 og 40. Og Ejner var jo født i 32, så hvis han er der, så skal han være i denne her. Ejner. Henry. Og der står, han er indlagt i 35. Der har han jo så kun været 3 år. Men han viser med sine 3 år, så ringe tegn på intellektuel udvikling, at han må erkendes at være åndssvag. Han træsker bagefter den kvikke 2-årige søster. Okay. Her er der en udtalelse om Ejner fra hans lærerinde. Det er fra 1940. Der står der. Er stille og rolig, og synes at følge med i, hvad der foregår. Er renlig, pæn og spiser sig selv. Kan med lange tiders mellemrum pludselig sige en forfærdelig masse med fornuft i. Deltager i sangleje og gymnastik, men forstår ikke, hvad der bliver sagt. Og her er der et billede. Og bliver støttet af en, det er nok en lærer eller en sygeplejerske. En lille fyr.
I've seen Jesus play with flames in a lake of fire that I was standing in. Met the devil in Seattle, spent 9 months inside the line. Ejner har boet på Ebberødgård, fra han var 3 til han var 9 år, og flyttede nærmest ud, da Ole Andersen flyttede ind. Så nu må jeg lige høre, hvad han har haft med Ejner at gøre. Jeg kan jo forstå, at du har besøgt Ejner. Ja, det var jeg. Jo, fordi jeg kender ham. Men hvor kender du ham fra? Han var jeg boede på Bromsmage. Det er nede i Brænderup. Ja. Det bor nogle andre. Det er et sted, hvor man bor sammen med nogle andre? Ja. Ude ved Vilhelmene. Ja. Ja. Det er jeg også. Ja. Hvordan husker du Ejner? Han røg cigarer. Ja. Det siger han. Gør. Sagde han sådan? Ja. Han snakker og gør han. Hvad fik I tiden til at gå med, I to? Ja, hvad er det, man? Så jeg bare snakker lidt, og jeg er lidt gammel musik i det. I open up my door to greet the early morning sun. Closing it. Jeg går lige de gamle der. På 80'erne, 70'erne. Og så 60'erne. De gamle numre der. Sidder du også og hører det? Ja, ja. Jeg har B.O. Og Kim Larsen. Kunne han godt lide at høre Kim Larsen? Jeg kan godt lide at høre, det kan han. Ja. Det er så en stor gave, han har, Kim Larsen. Ja, det er rigtigt. Var det noget med, at du tog et billede af ham sidste gang? Ja, det gjorde jeg også. Må jeg ikke se det? Det må jeg godt. Ja. Man kan godt se, at han er kommet i kørestol. Ja, det er han. Og du står og ligner sådan en vorhare ved siden af. Ja. Ja. Men han må da have været en fin fyr, siden du har lyst til at køre ud og besøge ham. Ja. Det er godt at holde fast i sådan nogle gamle venner. Ja. Ja, det er jo sådan, at jeg har det begge nu. Ejners 11 søskende kan være endt hvor som helst, så for at finde dem vil jeg gå tilbage for at se, hvilken vej deres liv har taget. Og når jeg nu ved, at samtlige børn har været anbragt, så er arkivet fra Landsnævnet for Børne- og Ungdomsforsorg en guldgruppe. For hvis der findes klientsager på Ejners søskende, så skal jeg kunne finde dem i Landsnævnets navnekartotek. Jeg kan ikke lide det her. Jeg tror, der er nogen, der har lukket det. Jeg er 99% sikker på, at du stod her. Måske er de ved at scanne det, faktisk. Så er det måske blevet sendt til Viborg. Det ville jo være herligt. Haha! Det er på vej til Viborg, til vores retrodigitaliseringsafdeling. Men vi kan jo sådan set godt finde det her. Der tegner sig et billede af, at Ejner som voksen har boet på en række forskellige institutioner i nærheden af Middelfart. Ejner kom til Fyn første gang som 9-årig, da han flyttede ind på institutionen Palles Have heruden for Ringe. Det var et børnehjem for de såkaldte åndssvage børn. Ja, for Adam fandt jo Ejners journal på Ebberødgård, og jeg kan forstå, at han er venten med dig. Ja. Hvor omfangsrigt har hans handicap været, altså? Det kan ikke have været det allertungeste handicap, fordi så var Ejner ikke blevet anbragt her.
det her sted her, det var et hjem for drenge, som, hvor man har ment, at de på en eller anden måde godt kunne oplæres. Okay, så han er kommet hertil, fordi at han har haft nogle færdigheder, han har været i stand til at arbejde i landbrug? Ja, okay. Lige præcis. Det har han været. Og så har de jo haft nogle kreaturer her og høns, som han måske har været med til at passe. Der har været en del jord omkring her, som han også har kunne være med ude i og simpelthen få nogle praktiske færdigheder. Og hvordan har vilkårene været, hvis man boede her, ligesom Ejner har gjort? Der har jo været andre, der har bestemt, hvad Ejner skulle spise, hvor han skulle sove, hvad tøj han skulle have på. Altså, det har jo ikke noget, Ejner selv har kunne bestemme. Det har jo også været barsk forstået på den måde, at man har jo været afsondret fra sin familie. Og i og med, at han har været her, så har han også fået udstukket en retning for sit liv. Ja, man kan sige, at den blev udstukket meget tidligt for Ejner og for de andre drenge, der kom her. Det var landbruget. Det var det, de skulle ud i. Det var det, man mente, at de havde en plads i livet på et senere tidspunkt, når de var klar til det. De anbragte børns vilkår afhang altså til dels af deres handicap. De mest duelige børn fik lov at arbejde, og senere kom mange af dem ud at tjene på landet, ligesom Ejner. Han boede nogle år på Jydebjerggård, der havde mange elever, som de blev kaldt. Det var blandt andet udviklingshæmmede som Ejner, der arbejdede for kost, logi og lommepenge, mens gårdmanden fik tilskud for at have ham boende. Det var allerede dengang en omdiskuteret ordning. Meget tyder på, at Ejner han har haft en ret barsk start på livet på Ebberødgård. Men det står i virkelig stærk kontrast til, at han sluttede livet som prinsen af Ebo på det plejehjem, hvor han boede. Hvordan hænger det sammen? Jamen, det passer egentlig rigtig godt. Altså, man kan sige, at Ejner han har virkelig den grad været øjenvidne til en kæmpe udvikling i åndssvageforsorgens historie. Hvor det startede på mange punkter dyster, men fra 1959 frem, hvor man omorganiserede åndssvageforsorgen, og hvor man begyndte at snakke om at de såkaldte åndssvage, jamen de var jo medborgere, ligesom alle andre. Så hvad er det for et skift i menneskesyn, man har? Jamen, det er et gigantisk skift, som sådan følger i kølevandet på 2. verdenskrig, og alt det grimme, man har set i Nazi-Tyskland, og hvordan racehygiejne egentlig kunne medføre, og hvor man begynder at snakke om, at de her mennesker, de har nogle rettigheder. De er medborgere i vores samfund, ligesom alle andre. Men samtidig, så har vi jo altså helt frem til 1967 en lovgivning, der siger, at man kunne tvangssterilisere de såkaldte åndssvage. Det er også virkelig sent. Det er langt op i tiden. Det er faktisk rigtig sent. For at finde Ejners søskendes klientsager, skal jeg først finde deres navnekort. J.K. Drenge 07. Jeg tror, det er den her. Og der er jo en lang stribe af søskende her. Den første bror til Ejner hedder Svend Åge Johansen. Svend Åge Johansen, født 29. maj 29. Det er ham. Godt. Her har vi den første sag. Og det, jeg har her, det er et journalnummer til hans klientsag. Og den sag har vi her ved Risikeret. Og jeg vil egentlig gøre det samme med alle søskende. Det kartotek, jeg kigger i, er fra Landsnævnet for Børne- og Ungdomsforsorgen. Det var en klageinstans og havde hovedansvaret for anbringelser af børn frem til 1973. Her kan jeg altså få et overblik over journalsager og notater på børn, som er anbragt. Og det var dengang, som i dag, omkring 1% af alle børn i Danmark. Landsnævnets arkiv kan altså være nøglen til at finde flere oplysninger om Ejners søskende og hvorfor de bliver anbragt. Her, Axel Valdemar. Hans Walter, han er her. Tjek. Alborg. Godt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ejner og alle hans søskende er her. Det vil sige, nu vil vi faktisk kunne finde deres klientsager. De ligger i højlæret.
Ifølge besøgsvennen Elsa har Ejners familie på et tidspunkt været med i et tv-program på DR. Det leder jeg efter i DR's eget arkiv. Og se bare, hvad der dukker op. Grete Andersen fra Hvidovre har haft et lykkeligt liv. Alligevel har hun et stærkt ønske om at finde sin biologiske familie. God aften og velkommen til Sporløs. En af de få ting, Grete Andersen ved, er, at hun som ganske lille for 69 år siden blev sendt på et optagelseshjem i Tølløse. Hov, var det ikke noget der? Hej, der er noget her, Vente. Nu skal vi lige tjekke med din navn her. Prøv lige at se, hvad der står. Lillebror Henny Johansen. Kan du se et fødselsdato? Ja, hun er fra 23. Så det er en store søster? Det er en søster, vi har fundet nu her. Jamen, det er jo skønt. Nej, der er en mere her. Der er en til. Ejner. Det er så en bror mere. Ejner Henry Johansen. Han har samme navn. Han har samme navn som faren. Hvor gammel? Han er fra 32. For 32. Det har været en travl mor, hva'? Den bortadopterede Grete, som ønsker at finde sin biologiske familie, viser sig altså at være en søster til Ejner. Og han er bare en af mange søskende, de finder. Der er en sværm af søskende, og de har hele tiden ligget lige for næsen af os i DR's eget arkiv. Med Hardis fulde navn og detaljer er det ikke svært at finde ham på Vesterbro i København. Jeg skal møde ham hos hans søn Andy, som bor i samme ejendom. Hej. I kan godt klare trapperne. Det går lige. Hej. Tak for, at jeg må komme. Ja, velkommen. Og du har din far hjemme? Ja, min far, han sidder derinde. Hej. Ja, goddag, fru. Goddag, herre. Goddag. Ja, goddag. Hardy flyttede til København som 18-årig og fandt i 1975 sammen med Orasar fra Thailand. De stiftede familie på Vesterbro, hvor han arbejdede for Carlsberg-bryggerierne i mere end 30 år. Dengang i det sporløse program, det virker som om, at I faktisk ikke rigtig havde haft så meget med hinanden at gøre i familien. Hvordan kan det være? Vi var ikke sammen som små. Vi var delt ud på forskellige børnehjem og drengehjem. Så vi kendte ikke hinanden. Nej, det er klart. Så det har selvfølgelig også påvirket hele jeres voksenliv. At I har været spredt det for alle vinde. Ja. Hvad tænker du, Andy? Har du kendt noget til din fars side af familien? Faktisk utrolig lidt. Altså, jeg har jo kendt til, hvad de hed, og at min far har mødt flere af sine søskende på de forskellige børnehjem eller drengehjem, hvor han nu boede. Men det har været utrolig lidt, at vi har haft med hinanden at gøre som slægt. Ja. Jeg har taget et fotoalbum med, som Ejner har efterladt. Kunne du ikke tænke dig at se det? Jo, det kunne jeg godt tænke mig. Ja. Ja, det er et fint foto af ham. Ja. Hvor meget har du haft med ham at gøre? Da jeg boede i Danmark, der er tit besøg af ham. Og det er over 40 år siden. Det var 1974. Ja, det er nogle år siden. Siden der har jeg ikke set ham. Det har jeg. Hvorfor ikke? For nogle år siden, der kørte jeg forbi, hvor han boede på det plejecenter. Men der var han ikke hjemme. Okay, så du forsøgte faktisk? Ja. Og besøg ham for nogle år siden? Jo. Hvad lavede I så dengang, da han besøgte dig her på Vesterbro? Og vi hørte countrymusik. Han elsker countrymusik. Er det rigtigt? Ja, det kan man se og høre næsten døgnet rundt. Og så gik vi også i Tivoli og på Bakken. Og, men det er også noget. Og så værtshusene. Vi skulle lige have en par øler. Det er så godt, det er.
Men jeg tænkte, om du måske kunne hjælpe mig med at finde ud af, hvem der er hvem i det her fotoalbum, fordi der er jo masser af billeder. Det er min far, kan jeg sige. Ja. Og min mor. Det der med, at der ikke er det der sådan familiesammenhold. Hvad betyder det for dig, Hardy? Det var mere, der var lille. Det var jeg ked af det jo. Jeg tænkte, hvor vil jeg ikke kunne komme hjem om julen? Ja. Jeg var 53 drenge på hjemmet, og jeg var kun 8 tilbage. Kan du huske dine forældre? Jo, det kan jeg godt. Min far, han lever af at spille musik. Jeg spiller harmonika. Okay. Han spillede til bryllup og til konfirmationer. Det var først, da jeg kom væk fra hjemmet. Ja. Jeg kom ud og tjene på en gård. Der besøgte han mig på hjemmet. Så som regel, når faren besøgte mig, så var han skridefuld. For han kom ned fra Tørremosen. Der arbejdede han. Så på vej hjem, der smutte han lige ind og besøgte mig. Så han har haft et arbejdsliv, som har været stykket sammen af mange forskellige ting, jo. Lyder det som. Og så har han godt kunne lide en lille tår over tørsten. Ja. Fordi vi fandt alle Ejners søskende i navnekartoteket, har det været muligt at finde alle deres sager frem. Der tegner sig et tydeligt billede af en søskendeflok, som bliver spredt for alle vinde. To af hans søskende, Børge Christian og Valborg, de kommer i familiepleje. Grete Viola bliver adopteret. Og så er der ellers Hans, Hardy, Ulla, John, Svend Åge og Connie, som kommer på forskellige børnehjem, drengehjem og pigehjem og eller under forsorgen. Og endelig er der Axel tilbage, som har været svær at finde oplysninger på. Men nu kender jeg selvfølgelig deres navn, men nu kender jeg også deres fødselsdatoer. Så nu kan jeg gå videre med næste skridt i undersøgelsen, og det er at prøve at se, hvor er de i dag? Og det kan jeg gøre ved opslag i CPR. Og jeg vil starte med Axel. Jeg ved, at han blev født 14. februar 1931, og det burde faktisk være nok til at finde ham. Der står, der er ingen forekomster. Det vil sige, der er altså ikke nogen ved navn Axel. Født 14.2.31, som er registreret i CPR. Så Axel skal jeg altså undersøge noget nærmere. Hvad har det betydet for dig at være med i det der tv-program Sporløs, som altså for nu næsten efterhånden 20 år siden, ikke? Men ja. Det der med at få samlet familien igen. Det var spændende alligevel. Ja. Jeg så min søster for allerførste gang. Jeg vidste ikke engang, at jeg havde en søster. Det er min søster Grete. Ja, hende, som var hovedpersonen. Ja. Hun døde for cirka 6-7 år siden. Okay. Det var da også første gang, du så Axel, var det ikke? Jo, det var det. Okay. Så han emigrerede til Canada. Han døde som 78-årig. Okay. Og hvad efterlader han sig? Et barn og 3 børnebørn. Det er jo alt sammen brikker til puslespillet. Jo. Ja. Efter vi var blevet genforenet, altså der var der en kæmpestor familiefest i en sportshal. Det, jeg husker bedst fra den fest, det var, at min far var tæt på at komme op og slås med en anden af sine brødre. Ja, det var min bror Svend. Det var Svend, du var han tæt kom på at komme op og slås sig. Med. Ja, det husker jeg. Så det siger lidt om det her med, at det har jo ikke været en tæt knyttet familie, men det har været nogle svære relationer, tænker jeg, når man ikke er vokset op sammen. Ja. Men det kunne da være spændende at få lidt mere at vide omkring, jamen, hvordan var, altså, hvad var det rent faktisk, der skete? Ja. Det kan vi jo i hvert fald forsøge at prøve at finde ud af, om der er nogle dokumenter, der viser noget mere om, hvad der er blevet tænkt og sagt og skrevet dengang. Ja. Der venter altså et stykke arbejde i at finde ud af, hvad der splittede familien, da Ejner, Hardy og de andre søskende var små.
hvorfor deres forældre fik så mange børn, der alle som en blev sendt væk. Det viser sig, at Axel sidenhen er flyttet fra Canada til England, hvor han døde for 12 år siden. For uden Hardy lever også Ejners bror Hans, men han ønsker ikke at komme i tv. De øvrige søskende har fået i alt 14 børn, det vil sige nevøer og niecer til Ejner. Tre af nevøerne lever ikke længere, men efterlader sig til sammen 7 børn, som også skal arve Ejner. Med den store søskendeflok er det ikke mærkeligt, at det har krævet noget arbejde at skabe et overblik. I alt 20 arvinger er det blevet til. Nu har jeg fået besvarelsen fra Rigsarkivet. Det er jo en længere sag på flere sider. Ja, det er der sådan en, hvor man lige skal holde tungen lige i munden. Så er det bare noget med at gå i gang fra en ende af. Jamen, nu har jeg tænkt mig at ringe til Lea Tang. Hun er datter af Valborg, som var søster til Ejner. Hallo? Hallo, har jeg fået fat i Lea Tang? Ja. Ja. Mit navn er Lone Stemann Nielsen, og jeg er advokat og bobestyrer i boet efter Ejner Henry Christian Johansen. Og jeg ringer til dig, fordi du er arving i boet, og ifølge mine oplysninger, så er du datter af Valborg Henny Tang. Det er jeg nemlig. Det er du. Ja. Jeg skal lige sige til dig også nu her på det her indledende tidspunkt, at jeg har faktisk Danmarks Radio siddende ved siden af mig. Du kender sikkert programmet Forsvundne Arvinger. Er det okay, jeg giver telefonen til Mette så nu? Ja, det er helt i orden. Det er godt. Hvad siger du til sådan at blive ringet op om en arv på den her måde? Jo, men jeg synes godt nok, det er vildt, fordi at jeg husker kun svært af mig, når der. Og så, altså jeg har jo ikke altid boet hjemme med min mor. Men så når jeg får besøg, så kan jeg huske, at hendes søsters datter, hun havde besøg af Ejner. De tog sig af Ejner. Så, ja, så det er dem, der ligesom har haft kontakten med Ejner? Ja. Okay. Tusind tak for snakken. Ja, hej. Hej, hej. Hej. Den familie, som Ejners besøgsven Elsa talte om, er altså en anden niece end Lea. Niecen ønsker ikke at komme i tv, men hun fortæller, at Ejner betød meget for dem. Kontakten med ham stoppede for 5-6 år siden på grund af sygdom i familien. Arvingen Lea Tang, som jeg talte med hos advokaten, mente, at jeg skulle besøge hendes tvilling, Nils. Han er i sagens natur også arving. Goddag. Er det Nils? Det er mig, ja. Du er i højt humør, kan jeg høre. Ja, ja. Du hører dig fløjte hele vejen ned. Ja, det skal man være. Ja. Må jeg komme ind, hva'? Ja, vær så. Velkommen. Ej, tak skal du have. Hvad så? Har du kommet over hele sagen her? Nej, siden, det siden jeg ikke. Det er sådan, det er sådan lidt svært. Altså, jeg har set dem som barn. Ja. Ja, mere har jeg ikke. Men det er jo også en kæmpe familie. Det er en meget, meget stor familie. Ja. Ja. Skal vi lige sætte os en gang? Ja. Du har også lavet kaffe, kan jeg se. Ja. Hvordan er det at skulle arve Ejner, som en onkel, du aldrig har kendt? Det er jo sådan mærkeligt for mig, ikke? Altså, det er ikke en, jeg har tilknytning til. Nej. Jeg ved, at min kusine har taget sig af ham. Altså, der har jeg hørt navnet Ejner og sådan noget. Altså, ved hvem han er, så var på Fyn, ikke? Men altså... Din kusine er den i familien, der ligesom har haft mest med Ejner. Det er det, ja. Hende talte jeg med. Hun havde det sådan lidt, at hun følte lidt, at hun var den eneste, der havde taget sig af jeres onkel. Ja, altså, de har været rigtig gode til at køre derover og sådan noget, ikke? Og jamen, der har jo ikke været andre. Altså, jeg har jo ikke boet hjemme hos mine forældre, siden jeg var 11 år. Der kom jeg i familiepleje og børnehjem og hele bulletusen. Så du har også været anbragt? Jeg har også været anbragt uden for hjemme, ja. Min søster og mig har været anbragt. Men hvorfor blev I anbragt i en alder 11 år? Det ved jeg ikke. Men talte du nogensinde med din mor om det? Nej, det var svært for mig. Det var det. Det var det. Altså, min mor døde, da jeg var 21.
Min far døde, da jeg var 16. Hold op. Ja. Så det var lidt svært, ikke? Ja. Jeg tror ikke, jeg har tur at spørge sådan rigtigt. Men jeg kan se på det, at det stadigvæk betyder noget her, så mange år efter. Det gør det. Det gør det. Det vil det gøre lige indtil jeg ligger op med låget og skal ned i jorden. Det tror jeg. Niels er 59 år og bor alene. I nærheden af den svinebesætning uden for Thisted, som han går og passer. Han elsker at høre musik og gemmer stadig på sin pladesamling fra ungdommen på Vesterbros Ungdomsgård. Og den er altid brugt, når jeg tænker på børnehjemmet, da jeg var på børnehjemmet. Alle ting bliver delt i dit og mit. Måske er jeg naiv, men der er en ting, jeg vil. Jeg dør af at leve uden kærlighed. Jeg synes jo bare, at det er interessant, at der tegner sig et mønster. Altså, i en rigtig stor familie. Ja. Og nu fortæller du, at du og din søster blev anbragt. Det er i den næste generation. Ja. Og det blev din mor også. Ja. Og at der var rigtig mange af de søskende, der blev anbragt. Ja. Altså, Ejner var langt fra den eneste. Så I er heller ikke sådan en familie, hvor I ligesom er kommet hinanden ved. Nej. Men kunne du tænke dig at lære det? Ja. De kan bare komme. De kan bare komme til sidste gang. Ja. Ejners pårørende ønsker at vide, hvorfor de 12 søskende blev anbragt, så jeg har samlet alle journalsagerne og håber at finde nogle svar. Her der står der, at forældrene er under fast fattigforsørgelse. Moderen kan ikke holde børnene rene, da hun ikke har noget at skifte med. Og der står her, at forældrene anses for uegnede til at sørge ordentligt for barnet og at opdrage det forsvarligt. Og det har altså været årsagen til, at børnene blev anbragt uden for hjemmet. Da børnene blev fjernet fra hjemmet, blev det stillet forældrene i udsigt, at de kunne få børnene hjem igen, hvis de fik hjemmet sådan i orden med hensyn til renlighed, at vi fandt det forsvarligt at lade dem få børnene igen. Det er utvivlsomt sorgen over beslutningen om børnenes fjernelse fra hjemmet, der har fået moderen til at tage sig sammen. Hvorvidt bedringen vil vedvare, tør jeg ikke udtale mig om. En senere udtalelse, hvor der så står, at forholdene var så dårlige og børnene så forsømte, at de blev fjernet igen. Så der har børnene åbenbart været hjemme i en periode, fordi det så ud som om, at familien havde fået styr på tilværelsen. Ingen af de 12 søskende fik lov til at blive hos deres mor og far. En blev bortadopteret, 2 kom i familiepleje, og resten voksede op på flere forskellige børnehjem. Af samme årsag har Ejner kun kendt en lille del af den store familie. Alle deres skæbner har hver især taget farve af, hvor de er havnet. Grete, hovedpersonen i Sporløs-programmet, var Ejners bortadopterede lillesøster. Grete lever ikke mere, men det gør hendes søn, René. Goddag! Hej med jer. Dejligt at møde dig. I måde. Ja. Din mor var adopteret, så hun er den, der ligesom, hvad skal man sige, er kommet længst væk fra alle de anbragte børn, ja, som var hendes søskende. Ikke? Min mor har jo været hamrende heldig at få ud en opvækst, som man måske ikke kunne forvente. Altså med de vilkår, hun startede med. Ikke? Tal din mor nogensinde om sin biologiske familie? Det pinte hende, at hun ikke vidste mere end det, hun gjorde. Mm. René har i sine unge dage arbejdet for Carlsberg, men det meste af karrieren har han kørt som salgschauffør for Premiere Is. I dag bliver arbejdstøjet mest brugt hjemme i Lyngby, hvor han bor med sin kone. Det var det.
Hvor meget har du kendt til Ejner? Jeg har aldrig mødt Ejner. Det er min mor heller ikke. Vi vidste selvfølgelig, at han var der. Men han var en af dem, der ikke kom i sin tid til Sporløs. Og hvad betød Sporløs-programmet? Hvad betød det for hende og for dig, for den tages skyld? For min mor var det rigtig meget. Hun var helt op at køre. Det må jeg sige. Og har faktisk haft det rigtig sjovt med nogle af dem. Det er jeres bror Axel. Ham kunne vi ikke finde i folkeregistret. Og det er altså, fordi han er flyttet til England. Ja. Jeg siger velkommen til Axel Valdemar Johansen. Og så viser man, at man faktisk har gået og hilst på en af dem i rigtig mange år, uden at vide, at det var ens onkel. Det var meget sjovt. Ja, det var Hardy. Ja, ude på Carlsberg. Han kom med sin kasket hver dag. Goddag. Altså, du har simpelthen set ham rutinemæssigt på Carlsberg, uden at vide, at det var din onkel. Lige præcis. Men nu, eftersom vi er involveret i Ejners arvesag, så er familien jo spredt en gang til, må vi konstatere. Ja. Så hvornår stoppede kontakten fra dengang? Jamen, min mor begyndte at blive dement, og så fik hun Alzheimer også. Og der ligesom der ryger noget af kontakten, så lige pludselig var dem, hun havde en nær tilknytning til, de var væk. Ja. Så det døde ud med din mors generation og Ejners? Ja. Og Axel lever ikke mere, så vi har kunnet forstå, men vi har faktisk ikke kunne finde hans datter. Har I ikke kunne finde Annette? Eller har du kontakt til Annette? Ja. Er det rigtigt? Ja, jeg har både hendes... De bor jo i dit kort, jo. Det er perfekt. Ja. Det var den eneste, vi manglede. Er det rigtigt? Ja. Nå. Med Renés hjælp finder vi altså nu den sidste af Ejners 20 arvinger, nemlig Annette, som er datter af Ejners bror, Axel. Hallo. Hallo, is this Annette Barnes? Yes, it is, yeah. Hi, my name is Mette Frisk. I'm a journalist from the Danish television. Does the name Ejner Henry Christian Johansen ring a bell to you? Yes, it does, yeah. He's my dad's brother, yeah. Annette er gift og har 3 børn. Hun bor i byen Didcot, men har altid følt sig tæt knyttet til Danmark. Jeg elsker dig. I'm ringing because you're actually one of the heirs after Ejners death. Oh yeah. Oh gosh. Right. Oh dear. Right, okay. That's a shock. A big shock. Why is that a shock? Because I only met him once all my life. I'd never had any aunties or uncles or anything on my dad's side. And then when we met them all 17 years ago, it was weird, you know, having all these people that you're suddenly related to, you know? Yeah. But yeah, I mean, it'd be wonderful to meet them. For some good to come out of it would be wonderful. Hvad har du fundet af det? Nu skal du se. Jeg synes, vi kommer meget tæt på familien her. For det, jeg har her, det er nogle breve, som forældrene har skrevet. I det her tilfælde til Landsnævnet for Børne- og Ungdomsforsorgen. Jeg, undertegnede, vil tillade mig underdanigt at skrive til dem med den forespørgsel, om de ikke vil hjælpe os med at få vores børn, som værgemålet har sat på børnehjemmet i Tølløse. Med den motivering, at vi kunne få dem, når vi har gjort rent. Men nu hører vi ikke meget. Dertil vil jeg bede jer høfligt, om ikke de vil give os de fornødne oplysninger. Så det her, det er simpelthen Ejners far, Ejner, som skriver til myndighederne for at få børnene tilbage. Og han beder underdanigt. Ja. Og her har du så de overvejelser, som børneværnsudvalget har haft. Og her står der, de finder det rigtigt, at børnene bliver på optagelseshjemmet,
og at det må betragtes for bestandig. Ja. Så forældrene kan være klar over, at der er intet håb om at få børnene hjem igen. Ja. Prøv lige at forestille dig at få sådan et brev. Ja. Men det har der så været alligevel. Fordi det, vi så ser her, det er moren, der skriver. Så hun har ikke opgivet håbet? Nej, hun har ikke opgivet håbet. Da vi er anmodet af politiet om at skrive denne klage til Landsnævnet for Børneforsorg om, ikke det var muligt, at vi kunne få vores børn tilbage, står der med understregning, da vort hjem er ubeklageligt. Ej, så det er bare sådan en lang bøn ja. Om at få børnene hjem igen. Og så får de at vide, at det kommer aldrig til at ske. Jeg har sat en lille flok af Ejners 20 arvinger stævne uden for København, så de kan møde hinanden igen. Ja, goddag. Hej, har det. Ja. Længe siden. Hej. Nå, ja, det er det. Jeg kan dog nok kende dig, René. Åh, du har da din kasket på. Ja, ja. Er det ikke 7-8 år siden, jeg har set dig? Jeg tror, det er længere. Det er længere tid siden. Ja. Det er længere tid, ja. Ja. Ja, men det er vel dig, jeg ser. Ja, ja, lige måde. Ja. Nu er du jo rejst gennem hele landet for at møde et lille udsnit af den familie, som du aldrig har kendt. Ja, jeg er meget spændt. Rigtig spændt. Hvad håber du på, der kommer ud af det? Et godt venskab. Og nogle forklaringer for familien, måske. Vi får se. Ja. Der står de simpelthen klar. Helt andægtigt. Ja. Goddag. Goddag. Det er Niels. Goddag. Vi er... Vi er René, ja. Så. Andy. Goddag. Det har det. Niels. Det er værst på at sidde ned. Jo, tak. Nu er det jo Ejner, der er anledningen til, at vi samles her i dag. Ja, jo. Og nu er det for anden gang, I skal have et tv-program til at hjælpe jer med at samle den her familie. Ja, det jeg tænker om Ejner, det er, at altså, jeg nu er han selvfølgelig bort, men altså, jeg er da glad for, at han i de sidste år havde det godt og var glad. Men vi har faktisk en mere, som vi gerne vil have med til vores lille forsamling her i dag. Ja. Og det er Aksels datter. På grund af corona, så kunne hun kun være med på den her. Hi, Annette. Hi. So the reason I've called you up today is because there's a little gathering here. So I'll just switch the camera around so you can have a look and say hi. Hi. Hi, Harvey. Hi, Andy. You must be Niels. Rene, you've changed. Mm. Are you all well? Yes. Yeah? Getting older. We all are, yeah. A little bit. We're all old. Der er flere af jer fra den næste generation, som har efterspurgt nogle svar på, hvad der egentlig skete med jeres bedste forældre. Hvorfor Ejner og du, Hardy, og hele jeres søskende flok blev sendt væk? Jo. Ja. Myndighederne, kan man læse i dokumenterne, har betragtet dine forældre som uegnede at passe jer. Altså, de har simpelthen slået ned på, at de har ikke kunne holde jer rene og tage sig ordentligt. Nej, det vil jeg godt tro. Ja. Men Adam, han fandt faktisk nogle ret fine breve, som dine forældre, Hardy, har skrevet til myndighederne, som viser noget om, hvordan de havde det med... at de var blevet fjernet. Da vi anmodede politiet om at skrive denne klage, om ikke det var muligt, at vi kunne få vores børn tilbage igen, da vort hjem er ubeklagelig. Når hjemmet var rengjort, så kunne vi få børnene tilbage. Og hjemmet har været pænt og nydeligt siden. Der har vi børneværnet og amtslægen, og hvem som helst, der er kommet i vores hjem siden til vidne på. Og sådan fortsætter det simpelthen i en lang bøn, om ikke godt, at I må komme tilbage til hende. Ikke?
Det var sørgeligt. Ja. Men hvad betyder det for dig at få at vide, at det var mod deres vilje? Jo, det kan godt lide. Jo, det er faktisk meget glad for at få at vide. Jo, det betyder meget for mig sådan. Resten af min dag. Men ligesom få sat ord på det? Ja. Men jeg synes, det er meget velformulerende, den måde, de skriver på. Det var det. Jeg synes virkelig, at det er synd, at ikke fik noget hjælp til det. De fik bare at vide, at det skulle være så rent, ikke? Og hvis det ikke kunne det, så kom de væk. Ikke noget med at gå ind og sige, ved du hvad, nu skal vi nok hjælpe jer. Det var måske det, de manglede, for at de kunne blive der, ikke? Det vækker hos mig, det er jo, jeg i mit arbejde, jeg arbejder jo selv med anbringelser. Jeg er socialrådgiver. Men jeg har aldrig tænkt over, at min far og hans søskende selv var anbragte på den måde. Det er noget, der er lidt følelsesmæssigt, men jeg synes, det gør, at jeg kender mit ophav lidt bedre nu. Does it make a difference to hear that your grandparents tried? Yes, yeah, it does. Because I don't think my dad really knew. So it makes a difference to me now knowing that. Maybe it explains why he was so devoted to me and my children, maybe because he didn't have that, you know, in his childhood. Yeah, make me cry. it's sad. It must have been hard for them. Yeah. All right. Okay, so I'll just turn you around again so you can say bye to everybody. Okay. So, but thanks for now. Thank you very much. Okay. Bye. Keep in touch. Bye. Lovely to see you. Bye. Bye. See you. Okay, bye. Yeah, have a good day. Thank you. Der var Annette Barnes med alligevel. Ja. Ja, dejligt lige at se hende. Det var en fin dag, synes jeg. Yeah, no, that was good. I'm pleased. And we will try and see them again if we go, just when we get to Copenhagen. We can. Yeah, I said we're coming in June, hopefully. Amazing. Really good. Skål for familien. Skål for os. Også dem, der ikke er der mere. Ja. Skål for Ejner. Ja, i hvert fald. Ja, for Ejner. This is my time. Just show me the light, and I go there. Tilsammen skal Ejners familie arve lige knap 150.000 kroner. Hans søskende flok blev spredt allerede som børn, og det har sat sit præg på dem alle. Men på trods af en hård start på livet, endte Ejner sine dage med gode folk omkring sig, som prinsen af Ebo. This is my street. Oh. Are you restless feet? Carry me on to anywhere. Take the fear, take it away, and give me some hope for one more.